Okay, nu er så kommet til den sidste del af opgaven, og der skal I bestemme, der skal vi bestemme forholdet mellem syren, amfolytten og basen. Og syren, det var det, jeg havde i det her område her. Amfolytten, det er det, der er i det her område, og basen, det er den der, der ligger i det her område. Og en meget simpel måde at gøre det her på, det er simpelthen ved, at vi går ind ved pH 3, det er der, hvor vi skal bestemme den, og så sætter vi en streg opad her. Og jeg ved, at når jeg rammer den første kurve, så får jeg at vide, hvor meget syre der er tilbage. Når jeg rammer den anden kurve, så får jeg at vide, hvor meget syre plus syrens korresponderende base, i det her tilfælde, der er det jo så altså amfolytten, der er tilbage. Og når jeg så rammer op i toppen, hvor der er 100%, jamen så må det være syrens korresponderende base, altså amfolytten, og amfolytens korresponderende base, det er der. Og så kan man så aflæse det, og hvis jeg aflæser på denne her, så kan jeg se, at jeg har cirka 0,1, det svarer til 10% af den rene syre, og heroppe har jeg læst mig frem til, at jeg nok har omkring 0,98. Det vil altså sige, at det stykke her, det er 0,98 minus de 0,1, det vil sige 0,88. Og det sidste stykke her, det er så 0,02. Og det vil sige, at der er 10% af den rene syre, der er 88% af amfolytten, og der er 2% af den rene base. Det er en måde at gøre det på. Det kan være svært at aflæse på sådan et diagram her, og nogle gange, så kan det være nemmere at aflæse syrestyrkerne. Ofte har man blevet bedt om at aflæse syrestyrkerne, og så kan det sådan set godt betale sig. Hvis jeg nu går ind og aflæser syrestyrkerne her i stedet for, så kan jeg se, at jeg har en syrestyrke på ca. 2,1. En lille smule nemmere end at se på det, jeg havde lige før. Og så har jeg en anden syrestyrke her på 4,8. Har jeg sat den til. Og 2,1 og 4,8, det kan jeg jo nu bruge til at beregne forholdet her, fordi jeg ved jo, at det må gælde, at YS er lige med 1 divideret med 10 i pH minus pKs plus 1. Og pH, den er lige med 3. Og pKs er lige fundet her. pKs 1, den var lige med 2,1. Og pKs 2, den var lige med 4,8. Og hvis jeg sætter det ind her, så får jeg så, at Y for syre 1, den er lige med 1 divideret med 10 i 3,0 minus 2,1 plus 1, og det får jeg cirka til 0,11, og det svarer så til 11%. På samme måde kan jeg gøre det med de andre, det vil sige, at jeg kan få altså for YS2, det er så 1 divideret med 10 i 3,0 minus 4,8 plus 1. Og det får jeg så til cirka 97-98%. Jeg får det faktisk til 0,98. Det svarer så til 98%, men her skal jeg så huske, at det jo altså er
både den rene syre og så syrens korresponderende base. Det vil sige, at YS2 er lige med de 98% minus de cirka 11%, og det er så lige med 87%. Og de sidste 2%, det går så til den korresponderende base, det vil sige Y base er lige med 100% minus 98%, og det er så lige med 2%. Så jeg får altså 2% af den rene base, cirka 11% af den rene syre og cirka 87% af amfolytten. Det, som er anderledes her, det er normalt, så siger vi jo, at en, altså summen af syrebrøk plus basebrøk er lige med 1. Men det er jo en tilnærmelse, fordi hvis der er mere end kun syre og base, ja, så må vi have det med også. Og det vil sige, at 1 er lige med summen af alle molbrøkkerne i det område, hvor vi kigger på. Jeg håber, det var en hjælp.